Velkommen til en ny udgave af Mens vi venter på VB. Den her udgave, den handler i den grad kun om en eneste ting, nemlig hele spørgsmålet om, at vores klub, Vejle Boldklub, måske står over for at blive solgt. Og det kunne både være en glædelig nyhed, det kunne også være en bekymrende nyhed. Og som det ser ud lige nu, så er vi faktisk meget bekymrede alle sammen. Vi har også her i podcasten alle selv gået og rodet og googlet og gravet og prøvet at finde ud af, hvem er den her nye mulige ejer, og hvem er hans højre hånd, som er kendt som vicepræsidenten. Men nogen, der har gravet endnu mere end os, det er en gæst, vi har, og Nis. Kan du ikke lige præsentere, hvem er vores gæst i dag? Det er du tro, fordi til at hjælpe os med at kaste lys over det, så har vi jo netop fået besøg af en gæst, der lige før nytår breakede, at klubben var ved at blive solgt. Og så i den her uge, så var det den samme journalist og medie, der fulgte op med historien om, at køberen måske ikke helt er, hvad han udgiver sig for at være. Og derfor så skal jeg byde varmt velkommen til Farzam Erbol Hosseini, som er sportsjournalist på BT. Og Farzam, rygtet ville jo vide, at der pludselig sad en tysk-tyrkisk forretningsmand på en vandpibecafé i Vejle og fortalte, at han var i Danmark for at købe en fodboldklub. Men sådan, bortset fra sådan et rygte, hvordan begynder historien egentlig om salget af Vejle Boldklub, som du ser det? Jo, det er også, jeg begynder også at høre om, at, men jeg vil lige starte lidt tidligere end det her, fordi jeg tror også, det må I også have snakket om, at Vejle har jo været tæt på at blive solgt mange gange efterhånden. Jeg husker, at jeg i starten af december ringer til nogle kilder i Vejle og siger, hør bare, at I er ved at blive solgt, men så får jeg at vide, at det har vi været tæt på flere gange, men kommer den rette køber, er vi selvfølgelig også til salg. Så jeg lod den egentlig ligge der. Jeg var faktisk på sådan noget efteruddannelse i udlandet. Og så tænkte jeg, okay, fint nok, jeg går ned og drikker en øl, ikke? Og så sker der igen det her op til jul, hvor jeg igen hører, nu er den altså ved at være rigtig, rigtig tæt på. Og jeg begynder at ringe rundt og så videre, og så er jeg heldig at have nogle kilder i miljøet, der ved mere end bare sådan, har du hørt om. Altså, så på et tidspunkt forstår jeg også, at der faktisk er et menneske i byen Vejle, som angiveligt er rigtig, rigtig rig, og som vil købe klubben. Og der kan jeg godt mærke, at nu skal jeg til at arbejde intensivt på det, og så lykkes det heldigvis at skrive nyheden. Ja, fordi det er rigtigt. Vi har jo også godt hørt, at vores moldoviske ejer, Andrew Solotko, han har været interesseret i at sælge, og Andrew har jo, vidste vi jo heller ingenting om, skal vi huske at sige, dengang han kom til, men vi har dog fundet en form for stabilitet, en form for en klub, vi stadigvæk holder af, og som har fungeret i Norge. Ikke? Man skal huske, vi er fans også, der sidder her, ikke? Og derfor vil vi jo alt andet lige klubbens bedste, når det både er tradition, klubben selv, resultaterne osv. Men den historie, du så breaker der, jeg tror det er den 29. december, og siger, nu er der altså en eller anden køber. Hvor langt er du så? Altså, tror du på, at det er en mand, der kommer til at købe klubben? Ja, der er jeg ikke i tvivl, fordi han faktisk går rundt og siger til folk i miljøet og så videre, at der er skrevet under, så jeg er ret sikker på, at den er næsten done. Og jeg ved jo også, jeg kan også godt se på Twitter, at der er jo nogen, der har pipet noget om, at klubben er ved at være solgt, eller der er ved at, altså, du ved, de her historier har jo været frem. Der er bare ikke rigtig nogen, der virkelig kan verificere, at nu sker det rigtigt. Altså, der er ikke nogen medier, der går ind og lægger hånd på kogebladen og siger, at det er ved at ske. Og det gør jeg så, da jeg ligesom kan se, eller for bekræftet, at de er i forhandling. Der gik alligevel en god uges tid mellem dine to artikler, hvor du først breaker det, og hvor der så bliver stillet spørgsmålstegn til Charters, den måske kommende ejer. Hvad laver du i mellemtiden? Hvorfor kommer der ikke noget før? Jeg researcher i den tid, for jeg tør simpelthen ikke lægge navn til en historie om, at det her det er en reel rigmand. Jeg tør ikke lægge navn til, jeg tør ikke gå ud over mine journalistiske principper, og det her, fordi jeg kan høre på mange kilder, at der er så mange ting, som stikker ud. Altså, og da jeg så alligevel ser i forskellige medier, at han bliver beskrevet som en ægte talknuser, en meget, hvad hedder sådan noget, veluddannet person, en rig mand,
hvad der ellers ikke er blevet skrevet, som faktuelle ting, der er jeg nødt til at efterhånden at sige, okay, nu skal vi altså snart udkomme med noget. Men min research viser mig, at alle er i tvivl, og jeg begynder at kontakte Deutsche Bank og så videre, og vi kontakter også universitetet. Det er simpelthen, jeg synes, det er en fatal fejl at lave, at bare tro på en påstået rigmand på den måde der. Altså, når du er begyndt at kigge på den mulige tysk-tyrkiske ejer, altså, hvad er det for en research, og hvad er det, du kommer frem til? Dels er der jo den her LinkedIn-profil, som stikker ud. Han har ingen forbindelser. Og dels er der også, som I også har talt om, det her med, at der er ingen referencer på ham overhovedet. Have et eller andet om dig. Altså, at du er totalt ukendt. Han kommer fra en anden planet simpelthen. Altså, det kan ikke lade sig gøre det her. Jeg ved ikke, hvor rig. Han er jo slet ikke rig, ham her. Altså, det er bare for at sige, at jamen der er slet ikke noget, der hænger sammen. Jeg kontakter mine kolleger i Frankrig, som der også er nogle forbindelser til. Jeg kontakter kolleger i Tyrkiet, jeg kontakter kolleger i Tyskland. Der er simpelthen ikke nogen mennesker, der kender ham her. Det giver ikke mening, og han opfører sig ikke som en rigmand. Altså, han har ikke travlt. Hvordan kan han være? Hvilken rigmand har tid til at sidde 3 til 4 uger i Vejle og bare glo på en café? Eller sådan, hvor fanden er det, han bevæger sig? Hvem har tid til det over jul og nytår? Har han ikke nogen familie? Har han ikke noget netværk, han skal pleje? Har han ikke nogen forretninger, han skal gøre? Der er slet ikke nogen ting, der giver mening for mig. Og jeg blev ved med at ringe og sige til mine chefer, jeg er nødt til at sætte tid af til det her. Og jeg gjorde det fra første øjeblik, hvor jeg hørte om ham, så den er helt gal jo. Så går vi ind på den der hjemmeside, og hvor hans billede figurerer, og det er så dårligt photoshoppet, at selv jeg, der er en idiot til sådan nogle ting, kan finde ud af at putte sådan et billede på, og det hele. Jamen, hvad er den her hjemmeside for noget? Altså, hvad er det, de er eksperter i? Det hele er bare fake, altså, og jeg kan se det på, og ham der, den påståede vicepræsident, ham er der også alt muligt mærkeligt loven ved, at jeg synes bare, der var så mange ting, der stak ud, og jeg kan blive ved med at snakke, og i virkeligheden har I jo også undret jer over de samme ting. Det er jeg helt sikker på. Det tror jeg hele fodbold Danmark har. Jeg er jo ikke den eneste, der har tænkt, er det ikke lidt underligt? Men jeg har så også været heldig at få noget dokumentation på det, og nogle citater fra de rigtige kilder til at kunne trykke på historien, så jeg kunne publicere den. Men indtil nu, der er vi jo meget fokuseret på at efterforske det, han har sagt, han var, og så derigennem kom frem til, at der er meget, der tyder på, at han ikke er den, han har givet sig ud for at være. Men er der nogen, der overhovedet er kommet et sted i retning af, hvem er han så, hvis han ikke er den, han har givet sig ud for? Eller er vi der, hvor vi kan sige, at vi ved simpelthen ikke, hvem manden er længere? Der var en kilde, der ringede til mig i dag og sagde noget sjovt. En kilde fra Tyrkiet, som ringer til mig og siger, har du fundet ud af noget op i Danmark? Så siger jeg, jamen jeg har da fundet ud af, at han er en svindler i hvert fald. Det er helt sikkert. Det er sgu da underligt. Jeg kan se på dit tweet, at der er over 300.000 mennesker, der har set det. Altså 300.000 mennesker har set det her billede. I hvert fald ikke. Det er jo bare på tweet. Altså vi har jo også BT, som når ud til rigtig, rigtig millioner af mennesker i virkeligheden. Ikke? Altså, der er ikke et øje, der har nævnt for mig. Det her, det er ham han bestyrer en isbutik. Eller, altså der er ikke nogen, der ved, hvem han er. Det er virkelig vildt, det her. Ja, altså det, der undrer mig, det er i virkeligheden, hvad er motivet? Hvem har sendt ham? For pengene skulle være der. Ja, det mangler vi i virkeligheden at finde rigtig ud af, ikke? Altså, det er the smoking gun. Altså, hvem er det, der har orkestreret det her? Ja, og det tror jeg er den helt store historie her, faktisk, i virkeligheden. Okay. Men vi kan jo ikke komme med indicier på noget. Altså, men ja, jeg kan kun give dig ret i det. Og jeg kan sige til jeres lyttere og vores læsere, at vi selvfølgelig gør alt, hvad vi kan for at få bekræftet de antagelser, vi har. Og jeg kan bare sige, det er jo ikke, at det er rigtig nemt at sige, jamen de er blevet røvrendt, men der er jo bare flere, altså i Vejle, der er bare flere lag.
den her klub er ikke bare styret af den her ellers helt vildt kompetente ledelse, som I også kan høre jer sige. Altså, der er kommet, det var det, du indledte med at sige, der er kommet ro på endelig på jeres klub. Der er faktisk styr på ret mange ting, selvom at der er en ejer, som er, hvad skal vi kalde ham, ekstraordinær. Altså, på mange måder er det jo gode mennesker, der er i Vejle lige nu, og som vil Vejle det bedste, og som på en eller anden måde har følelser for Vejle, ligesom mange af de fans, som I også er en del af, har. Jeg vil bare sige, at jeg er meget bekymret, hvis ham her, han kommer ind i klubben, hvilket vi ikke kan udelukke, fordi vi ved, at der er sat en underskrift, og tilsyneladende er der nogle penge i omløb her. Hvis han får nøglerne til jeres klub, så er jeg bekymret for, at ledelsen forsvinder. Det frygter jeg. Det er jeg ret sikker på. Det er jeg ret sikker på. Så det, altså, når du siger ledelsen, så tænker du... Eller hvem jeg tænker hele administrationen og hele ledelsen. Altså, jeg ved, at de har lavet deres due diligence. Så det er... Jeg ved godt, at det er også en svær situation for at være i for de her personer. De kan jo ikke på samme måde som os bare trykke på knappen. Altså, de er jo nødt til at vente til de er... Altså, de er nødt til at følge nogle retningsprocedurer og så videre, men hvis man tror, at de bare sidder og glor ind i en væg og venter på, at det hele bliver overtaget, så tager man fejl. Altså, men det er bare for at sige, der er mange, der skyder på ledelsen lige nu i Vejle, men altså, man er simpelthen nødt til at have en mente, at der sidder den er delt op, den her klub, i en ejer, der har nogle andre interesser end ledelsen lige nu, simpelthen. Jeg tror, alle i det her forum er enige om, at der sidder nogle mennesker internt i klubben nu og kæmper for at redde, hvad reddes kan. Og nu er det her ikke en sensationspodcast, men for mig er skurken i det her Solotko. Der er et eller andet her, og jeg kan ikke finde ud af, hvad det er, men jeg skal nok finde ud af, der er et eller andet, der binder det her sammen på en måde, som ikke er rar. Jeg tror slet ikke, jeg tror det her det er et isbjerg, vi skal til at se, altså det fulde omfang, ikke? Jeg ved bare ikke, om vi dykker ned under vandet. Det må vi, det er det vi er på vej til, men hold da op. Har du far som nogen vurdering af, eller bedømmelse, eller tanker om, er det måske i virkeligheden det bedste, fordi det er så svært at sige, men hvad sådan noget som det her, hvordan det smitter af sådan sportsligt og transfervindue-agtigt og noget, fordi jeg tænker, det, altså, du som er den store transfermand, tænker, hvor attraktivt ville det være for nogen som helst at komme til Vejle og spille med alle de her historier, som kører lige nu? Vejle har et katastrofalt transfervindue kørende lige nu. Der er jo ikke nogen, der på noget tidspunkt snakker transfers i Vejle lige i øjeblikket. Og hvis de gjorde, så er det jo helt hul i hovedet. Altså, jeg har ikke på noget tidspunkt, det fylder alt. Det fylder simpelthen alt. Det kan godt være, at staben og spillerne er ude at træne, men resten af klubben er jo vendt op og ned. Det er tydeligt, at der i og omkring klubben jo er nogen nu, som er enige med dig, er enige med alle mulige om, at det her, det er helt galt. Ikke? Altså ellers ville der heller ikke komme så mange historier ud. Ikke? Sådan fungerer medierne jo også, og de er jo dybt bekymrede. Ikke? De har netop sat et arbejde i gang, ikke? Og prøver at redde, hvad der reddes kan. Men problemet er, at når der ligger underskrifter, når der ligger, hvad der, som jeg hører det, er en bankgaranti, der garanterer det her beløb, ikke? Så kan de nuværende ejere, eller i hvert fald nogle af dem jo vælge at tage imod det tilbud. Jeg hører også, at det ikke er sket endnu, men det kan ske på meget kort tid. Ikke? Så derfor står vi jo i en på den måde katastrofal situation, og ja, der er ingen i den der administration, der måske kan, eller vil, eller måske får lov til at fortsætte. Ikke? Og der er jo, jeg hører lige nu, at omkring klubben, der er nogen, der allerede er ved at pakke deres skrivebord sammen, fordi de enten ikke kan se sig selv i, hvad der måtte ske allerede i morgen, eller i overmorgen, ikke? Og de ved jo selvfølgelig heller ikke, hvad der sker. Hvis ikke det sker, for er der sådan en nuværende ejer, som måske gerne ville have haft det til at ske. Så hvor pokker er man henne som ansat i hele det der game?
og derfor ikke, så er der bare rigtig, rigtig meget på spil. Og jeg har også selv skrevet med Charters et par gange, haft held til at komme igennem til ham, ikke, hvor han første gang sagde, at der kommer en pressemeddelelse om et par uger. Jeg tilbød ham også at være med i dag, sammen med dig og sammen med os, og jeg troede ikke, jeg skulle få svaret. Det kunne have været sjovt. Det kunne have været rigtig skægt, men jeg troede ikke, jeg skulle høre fra ham, for jeg kunne læse alle mulige steder, at nu er han enten i Tyskland eller Tyrkiet. Han har i hvert fald forladt stadion, hvor han har haft sin base, og i øvrigt med rette haft sin base, for hvis man kommer med en bankgaranti på over 100 millioner kroner, så skal man jo tages alvorligt, hvis man har en ejer, der gerne vil sælge. Men i hvert fald, så er han væk nu, men han svarede mig alligevel til, at jeg har haft travlt med at svare alle de her medier, der har skrevet til mig, men i morgen, og det vil nok være, når de fleste af jer ser og kigger med, så vil der komme en pressemeddelelse, som forklarer det hele, og så kan vi ligesom tage spørgsmålene på bagkant af det. Så det er da enormt spændt på, og hvis der kommer noget, har du så et bud på, hvad det er, der kommer, når pressemeddelelsen kommer ud fra sammen? Den kommer ikke, det kan jeg. Det tror jeg simpelthen ikke på. Er det ligesom da han i forgårs fortalte os, at i morgen der vil den hjemmeside være opdateret? Den er så ikke opdateret, skulle jeg helst sige, da vi gik ind og tjekkede. Han kommer med en underskrevet kontrakt med David Luiz i morgen. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg siger bare, at det her, det er jo faktisk i virkeligheden, det er ikke spor sjovt. Fordi vi har 80 mennesker, der arbejder i klubben, og som hvis grundlag, altså økonomisk, det er jo deres arbejdsplads, der kan ryge på mange måder, ikke? Altså, det er simpelthen alvorligt, det her. Mine børn, de sad og så mig på TV2 News i går og sagde, hvorfor smilte du ikke på noget tidspunkt? Du har da lavet en god historie. Men nej, det var jo, det er jo tragisk, det her, for helvede. Altså, det er ødelæggende for dansk klubfodbold, hvis ham her manden kommer ind. Det, som du selv siger, der er folk, der har pakket, der så er klar til at sige op, hvis han bliver ansat. De bliver jo garanteret fyret alligevel. Fordi jeg har jo hørt, at der var en, der skrev til mig, at han ville ansætte hele Besiktas' gamle, eller tidligere stab, så han ville rydde hele lortet. Altså, det kan da også godt være, at han stadig har intentioner om at gøre det. Men han er jo altså, der er ikke noget af alt det, han siger, som man kan stole på. Det hele er jo løgn, altså. Ja. Når du siger faktisk om det her med isbjerget, så bliver jeg lidt bekymret, fordi altså, og den bekymring har jo været eksponentielt stigende de sidste par dage, også i forhold til nogle af de ting, der kommer frem konstant, som om, at det skulle være en forsikring om, at der er penge, og det nok skal gå, at man vil hente David Luiz, som for 3. år spiller hjemme i Flamengo, ikke? Altså, det er sådan helt, det bliver man jo kun mere bekymret af. Og jeg kan huske, for nogle dage siden, havde jeg da sådan lidt, at nu må Divisionsforeningens nye regler jo ligesom stå sin prøve, men med noget af det, du siger, så tænker jeg jo lidt, at det kan de jo ikke engang, de nye regler, fordi det, der måske er i gang her, er så markant meget mere end bare en overtagelse på niveau med det, som Divisionsforeningen har forsøgt at indramme omkring sådan noget med, om hvorvidt man må have hvad kan man sige, anparter i agentvirksomheder og bettingfirmaer osv. Og nogle af de ting, som man også har set med flere klubejerskaber. Det her, det virker jo til at være noget, der er 1000 gange værre. Så kan du ikke prøve at sætte lidt ord på det der med, altså det der isbjerg? Det er jo fordi, der er så mange løgne, og der er så mange løgne, som man, altså det er blandt andet det, vi fandt ud af i dag, at han, jeg ved ikke, om I har set den nyeste artikel, vi har skrevet, men vi har i dag skrevet, at han jo ikke har base i Tyskland, som han har postuleret. Han har jo i virkeligheden base i Tyrkiet og er skattepligtig der. Og det er også der, han er i dag, selvom og det er det, der er irriterende ved, at igen siger jeg bare, man skal som medie virkelig få bekræftet sin historie flere steder, især i sådan en historie som det her, det har jo skabt. Jeg synes jo det er rigtig ærgerligt, at visse medier har så travlt med at udgive, og den der misinformation, som vi har fået i den her case, er jo er enormt ærgerlig. Jeg ved ikke, hvad for et ord jeg skal bruge, men der er også bare nogle, der er simpelthen for mange forkerte sandheder, skulle jeg til at sige, omkring ham her. Han er ikke i Tyskland, selvom det er blevet skrevet i flere danske medier. Han er i Tyrkiet.
Altså, det er væsentligt. Du kan ikke bare, altså, du er nødt til at få bekræftet ved de her historier, men igen, det er det, jeg siger med, at der er så mange løgne, at jeg tror slet ikke på noget som helst af alle de ting, der kommer frem om ham, fra hans side af i hvert fald. Og desværre så heller ikke altid om det, der kommer frem i forskellige danske medier. Vi skal virkelig tænke os om i den her sag. Har du altså nu nævner Pelle Divisionsforeningen og reglerne og så videre, og det kan jeg jo godt undre mig over, at han bare kan skrive under på nogle papirer, og så formelt set være ejer af klubben. Er det sådan, at ud fra de regler, der er, Solotko bare kan sælge sin andel til ham, og så er der sådan set, så er det solgt, og så den eneste mulighed, der eksisterer, det er divisionsforening, eller være med at give Vejle tilladelse til at spille Superliga-fodbold, eller vil klubben kunne have gjort noget i den proces, fordi så synes jeg jo ikke, modsat mange andre, at klubben har været sin opgave voksen. Jeg mener ikke, at klubben kan gøre noget her, for det er rigtigt, som Pelle sagde. Det kan jo ende i en situation, hvor han er ejer, men hvor købet går igennem. Det er virkelig underligt, men vi kan ende i en situation, hvor han bliver den nye ejer, men ikke får hjemmel til at købe eller sælge spillere. Altså, vi kan ende i en virkelig grim situation. Men der kan klubbens ledelse jo ikke gøre noget. Det er jo ikke dem, der sælger klubben i virkeligheden, vel? Det er jo en ejer. Nu sidder vi her den 11. januar, klokken er lidt i 9 om aftenen, og lige nu er alt jo i spil i virkeligheden. Alt kan ske. Der er jo ikke nogen, der kan gisne om, hvad pokker sker. Jeg vil gerne lige vende lidt tilbage til hans indtog i Vejle by og Vejle Stadion, ham her Shakhtar. Første gang, jeg hører om en tysk tyrker, der er på vej til noget Vejle, det er den 15. eller 16. december. Han har jo været i byen og klubben længe. Altså, har han kunne fylde alle med løgn så længe? Altså, det kan du selvfølgelig ikke svare på, far, men det er bare for at kaste det op. Altså, hvad er det, der foregår? Jamen, der er jo foregået det, at Solotko har besluttet sig for, at det skal han have lov til det her. Så når han som ejer bestemmer, at Vejle skal betale ophold for ham i byen, jamen det kan Vejles, det kan deres direktion jo, ledelse jo ikke gå ind og sige nej til. Det er jo hans ret til at sige, jamen I skal tage imod de her, det er mine gæster, og de skal have lov til at blive lukket ind. Så selvom folk de synes, at det der er noget mærkeligt noget, at han går ud og får en lounge, eller hvad fanden det er, han har fået på stadion, jamen hvad vil du gøre, når ejeren siger, at det skal du sige nej til din chef? Farzan, kan du se en vej, eller hvilke veje kan du se videre fremad i det her? Altså, nu sagde du før katastrofe, hvis han overtager. Kan du se, eller hvilken vej kan du se, hvis det er, at divisionsforeningen vælger at blokere det? Fordi det kan jo også ende i nogle, måske endda endnu mere katastrofale ting, eller i noget, altså noget, eller måske ikke mere katastrofalt, men mere meget problematisk også, altså hvis man går den vej. Så hvad ser du af veje frem? Nå, altså, han kan jo godt, han har jo ikke andre købere. Hvis Shakhtar Donetsk bliver stoppet, så vil klubben jo fortsætte, som den er nu, og være relativt sund, og så tror jeg i virkeligheden ikke, at det gør så ondt, ud over at det er jo et kæmpe ar på sjælen på en eller anden måde, ikke? Og det vil jo altid klæbe sig til Vejle, det her. Det vil jo altid være historien om, at de var ved at blive røvrendt af en mand på gaden, en fupmager, i virkeligheden, ikke? Men hvis ledelsen fortsætter, så kigger de jo bare fremad. Så har de bare i gåseøjne mistet et transfervindue. Vi skal også tænke på ofte, når selvom at de her spillere kommer fra udlandet, så er der ofte mellemmænd fra Danmark, som er involveret i de her handler. Og de kender jo godt til den her historie. Og det gør, at mange i udlandet også, skulle jeg hilse at sige, den har jo ramt hele fodbold-Europa. Så er vi heller ikke større. Altså, de her medier, alle er bevidste om det her. Så det tager noget tid at komme til over. Der er ingen tvivl om, at Vejle Boldklub er slået tilbage. Også selvom han forsvinder om det her Shakhtar. Nej, problemet er vel lige nu ikke, fordi der er tale om
katastrofe. Der er ikke nogen her længere, der sådan måske sidder med følelsen af, at det er bare gode gamle onkel Charters Fakil, julemanden i fodboldverdenen, der kommer med 100 mile for at købe en klub og yderligere 60 til transfervinduet. Det er måske en regulær katastrofe. Den eneste vej til, at det ikke sker, medmindre der kommer sådan helt vilde ulovligheder, som selv Erhvervs- og Selskabsstyrelsen eller andre sådan ligesom kan kigge ned i, det er, at Solotko vælger ikke at sælge sin andel. Fordi at hvis pengene er der, så kan det jo gå igennem. Så kan divisionsforeningen godt vælge det der med kontrakter, men det ændrer ikke på, at handelen går igennem. Den eneste mulighed, der er for, at den ikke går igennem, det er vel, at Solotko siger nej. Er det ikke korrekt forstået? Det er også min overbevisning. Jeg var væk fra computeren i 1,5-2 timer her i eftermiddag, og kom tilbage til vores tråd bare, og det må være endnu mere overvældende, når man som for samme er nyhedsjournalist, og forholder sig til alle de rygter, der hele tiden kommer. Jeg kunne slet ikke finde tilbage til der, hvor jeg havde været, inden jeg tog afsted, da jeg skulle læse op på alt det, I havde bragt ind på den her torveplads af efterretning og rygter. Og jeg har det jo på mange måder fuldstændig som alle de andre VB-fans, og formentlig også mange af dem, der kommer til at høre det her, at det er jo min kærlighed, der er ved at gå op i flammer, og det er jo det, som, for at sige det sådan meget firkantet, det er jo det, som pengemændene, uanset hvordan de så i øvrigt er kommet til, det er jo det, de spiller med. Det er det, de har gjort også i andre klubber og i større ligaer. Det er jo, at man tager vores kærlighed til et fodboldhold, og så chakrer man med det på den mest afskyelige måde. Og det ser ud til, at det er det, der er ved at ske lige nu. Så jeg er på den ene side rystet over det, fordi det er en helt ny udvikling i forhold til nu har jeg lige skrevet den her bog, Viva Vejle, som er kommet i starten af november, 430 sider om klubbens 130-årige historie. Altså, det her er jo i en helt anden kaliber, en helt anden boldgade, også end i 2016, da Solotko kommer til. Det er 3-4 lag ovenpå i forhold til omfanget. Og det er jo selvfølgelig forfærdeligt at bevidne. Og omvendt, så kan man sige, om et par år, så kan det være, at jeg kan skrive et nyt kapitel til bogen, og så må vi håbe, der er nogen, der vil læse det. Men det er jo uoverskueligt for almindelige fodboldfans, der også har et arbejde at passe, og nå at følge med i alt det, der sker. Så jeg er dybt taknemmelig for, at du også finder tid til at være med her i vores lille fan-podcast. Selvfølgelig. Jeg er meget enig. Hvis vi skal runde af her omkring, for jeg tror, vi har været sådan meget vidt omkring. Altså, du arbejder jo videre fra sammen, og det sætter vi virkelig stor pris på, fordi vi er så glade for, at nogen både interesserer os for vores klub og prøver at få alt frem i lyset om, hvad der foregår, så vi andre bliver klogere på det. Har du nogen idé, eller kan du løfte noget af sløret om, hvornår du tror, du har mere nyt? Det kan være inden for de næste dage, men det er jo også lidt op til divisionsforeningen også, og det er lidt op til nogle andre altså det var jo sådan, det er op til nytår, da vi skriver historien, der var det jo faktisk planen, at købet skulle offentliggøres den 3. Og i dag har vi den 11. Ikke? Og det er jo klart, det skyldes jo, at de blev opmærksom på, at der er nogle ting galt her. Jeg siger bare, at det bliver rigtig spændende i de næste dage. Men jeg kan ikke sige eller love, at der kommer artikler på BT i hvert fald, før vi har en afgørelse. Fordi det bliver også, vi skal fandme være sikre på, hvad det er, vi skriver. Altså alle de der mellemregninger, det går ikke. Vi skal have en ordentlig journalistik. Det har vi givet hinanden håndslag på. Det er jo også bedrevet indtil nu, vil jeg sige. Tak for det. Jeg synes jo, det der med, at så skal divisionsforeningen stoppe det, ja, det vil jeg ønske, de kunne. Jeg vil ønske, at der var en eller anden, der kom med en pose penge op i Nørreskoven, som var tjent på hæderlig vis ved for eksempel at sælge småkager ude fra Give eller et eller andet, og så sagde, nu kører jeg ham der Solotko ud, whatever. Det er bare ikke sådan, det foregår, og jeg synes jo, det er forfærdeligt, men vi kan ikke lægge vores lid til, at divisionsforeningen skal afgøre det her, fordi som Pelle også var inde på, man skal være dømt. Man skal være dømt for noget, der er foregået langt uden for EU måske. Det kan vi jo ikke hænge vores hat på. Jeg synes heller ikke, vi kan kritisere divisionsforeningen og DBU for at have nogle regler, der er dårlige, fordi vi kan ikke kan man sige, mistænke folk, der kommer og vil investere i fodboldklubber eller i andet.
Det kunne være det samme, der skete, hvis der var nogen, der ville købe den der vandpibecafé, der ligger nede midt i byen, hvor de åbenbart har haft indledende snakke om det her. Men uden at vi så skal gå ned i alt for mange mellemregninger, ikke? Og det synes jeg heller ikke, du fortjener ikke at blive klynget op på alt muligt, men Borg var jo inde på det her, ikke? Hvad er motivet, hvor det, når I sidder i jeres arbejde for sig, har I så en fornemmelse af, eller er I på vej et sted hen, hvor man, altså det her med, hvor pengene kommer fra, eller hvem det er? Altså er der noget i nogle spor, som I kan arbejde med overhovedet, hvis vi kan komme det så tæt? Ja, det er der, men det er det er virkelig svært at finde ud af, hvor fanden det kommer fra, fordi der er så få mennesker, der ved det. Men jeg har lyst til at sige de ting, jeg ved, men det er bare, det kan jeg simpelthen ikke, altså, fordi så, hvis jeg tager fejl, så har jeg sagt nogle ting, som bidrager til den her historie, som ikke, altså det er bare simpelthen ødelæggende. Jeg kan bare sige, at vi har nogle indikationer på, hvor pengene kommer fra, men vi er ikke sikre. Det er vi super glade for, at du og du og dine kolleger arbejder i og følger det spor. Det er noget, vi alle sammen glæder os virkelig, virkelig, virkelig meget til at lære mere om, og håber, at det er noget, som I får frem i lyset. Vi er i hvert fald super, super, super glade for, at du ville være med her fra sammen. Tusind tak for det, og tak til dem, som gad at se og lytte til vores podcast her. Tak for i dag. Tak fordi jeg måtte være med.